Talentskolen er jo et tilbud til unge mellem 16 og 25, som gerne vil ind på en kunstnerisk videregående uddannelse. Alle os voksne, der arbejder på Talentskolen med de unge talenter, vi er motiveret af at lave det tilbud, som vi gerne selv ville have haft, da vi var på den alder. Vi er jo bare unge talenter, der er blevet voksne. Det kræver jo enormt politisk mod at manifestere sig på den måde og etablere et fyrtårn, der er så anderledes, end hvad man har i andre kommuner. Og jeg synes også, at vi har bevist, at det kan betyde meget i forhold til branding og bosætning og kendskabet til Næstved i det hele taget. Det er super vigtigt, at man som kommune prioriterer unges talentudvikling, fordi talent findes jo overalt. Og det gælder sådan set både, nu sidder jeg med det kunstneriske fag, men det gælder også for de akademiske fag, som Akademiet for Talentfulde Unge. Vi har Sports College. Altså Næstved er enestående på den måde, at vi er rigtig gode til at facilitere og skabe rammerne, så vi kan nøse det talent, der rent faktisk er.